Det er en god ting at have selvtillid, når man skal ud og sælge sig selv. For eksempel i øjeblikket er der mange, der starter op på et studie lige i en sommerferie, hvor der er mange, der var til eksamener. Ja. Nogen, der skal starte på en ny arbejdsplads, og nogen, der skal, hvis man skal på en date, eller man skal på kundemøde, så er det jo rigtig, rigtig vigtigt at have selvtillid. Selvtillid, sådan helt basalt set, er jo, at man har, man tror på sin egen kompetencer, viden og færdighed. Det er ikke det samme som selvværd, så, men det er jo en god ting at have. Ja. Så derfor så kan man sige, hvad kan man så gøre? Fordi man kan ikke, at det, der tit er udfordringen, det er, at man skal ud og lave noget, men man er måske ung, så man har ikke 30 års erfaring, så man er nødt til at sige, at jeg skal altså se at komme ud og ramme med alligevel. Så de ting, som jeg arbejder meget med, man kan gøre, og man kan gøre en stor forskel, det er det, der hedder body-mind connection. Det vil sige, at der er en sammenhæng mellem vores krop, og den måde, vi bruger vores krop på, og også vores kropssprog, og så sammenhæng mellem vores tanker og vores tro på os selv og vores følelser blandt andet. Og derfor så er det vigtigt at tænke over, at selvtillid, det kan man faktisk skabe gennem at bruge sin krop anderledes. Ja. Man kan jo vente om at sige, hvis nu man forestiller sig, at der hænger sådan en sort gardin ud her foran mig, og man kigger på en person, som der er meget lav på selvtillid, og måske også selvværd for den sags skyld, så vil man jo opleve, at de måske ofte sådan falder sammen i kropssproget, de kigger ned mod gulvet, de bevæger sig langsomt, de taler langsomt, de kigger væk og så videre. Det er jo så det modsatte. Så kan man sige, at hvis man så har meget selvtillid, så gør man det modsatte. Ja. Man retter sig op, man taler højere, man skyder brystet frem, man kigger folk i øjnene og så videre. Og det man har fundet ud af, det er, at hver gang man tænker noget, så påvirker det vores krop. Ja. Men vores krop påvirker også den måde, vi tænker på, og selvtilliden sidder mellem ørerne på os. Så hvis man begynder at bruge sin krop, som når man har rigtig meget selvtillid, så til alle dem, der sidder derude og siger, hvis jeg gerne vil have mere selvtillid, hvad skal jeg så gøre? Hvis du skal bruge din krop, så skal du sige, hvad gør du egentlig, hvis man virkelig tænker sig om, så siger, hvad gør du egentlig, når du har rigtig meget selvtillid? Tænk på en situation, hvor du føler dig rigtig stærk. Og så tænk over, hvad gør du i den situation? Det er meget forskelligt, hvad man gør, men de fleste retter sig op eller gør sig større på en eller anden måde. Og når man gør det, så vil hjernen automatisk tro, at man har styr på sit shit. Og så begynder den faktisk at udskille blandt andet testosteron, som der er med til at udskille de her forskellige signalstoffer i kroppen, der gør, at vi får mere selvtillid. Så det vil sige, at man kalder det fake it till you make it. Så man skal faktisk træne sig selv i at bruge sin krop, som når man har selvtillid, så får man også automatisk mere selvtillid.